Hej, det er blevet tid til den tredje instruktionsvideo her i Waymarking, og det er en lille kort en. Det er sådan, at hvis man går op i statistik og de der badges, man kan få ind på GSAK, eller generere ved hjælp af GSAK, så kan man lige så godt få det hele med, og så skal man i hvert fald også sørge for, at GSAK registrerer, at man har fundet et waymark, og det gør det automatisk. Så der er man nødt til at lave lidt arbejde selv. Så i sidste lektion, der så vi, hvordan man kunne... det var i første lektion, vi så, hvordan man kunne logge et waymark, og det har I fuldstændig styr på nu, så det har I gjort inde på waymark-siden. Det man så er nødt til at gøre, det er, at man skal logge det manuelt herinde på GSAK bagefter. Det er selvfølgelig lidt bøvlet, til gengæld så er det ikke ret svært at gøre. I vælger ganske enkelt et waymark, I har fundet, og nu tager jeg bare et af dem, som er min egen herude. Jeg siger for eksempel Valgmenighedskirken i Mellerup. Så markerer jeg linjen herinde i GSAK. Højre klikker på den. Sådan. Og så går man herned på den linje, der hedder cache status. Og så skriver man sæt til fundet. Det vil sige, det svarer til at have en cache, der er fundet. Sådan. Nu kan jeg lige prøve at gå væk fra den her, fordi så kan I nemlig se, at nu vil den optræde, som om den er lukket og blive grøn. Det kan man se her. Sådan. Så når jeg genererer min statistik her, med badges og hele pivetøjet, så vil den tælle med. Og det vil så komme til at se sådan her ud. Her kan I i øvrigt se, at jeg har fundet 2007. Jeg er ikke helt up to date med min statistik, men 2746 fundne caches, siger den, ud af 2105 totale fund, og det definerer den så hernede som 2746 geocaches og 159 waymarks. Hvis man kører ned i bunden her, så kan man se, at hvis man går op i den slags, og det gør jeg på ingen måde, det fremgår tydeligt af den her side, så får man sådan en fint waymarking badge. Ja, så det er det, man kan bruge den del til. Ellers kan man ikke rigtig bruge det til noget inde på GSAK, så det skal kun være for at generere den her. Man kan ikke læse dem over fra GPS'en til GSAK på samme måde, som når man publicerer en log ved hjælp af GSAK. Så det skal kun være for at få det her lille fine billede.